2, 1. Nå. Så vi har lavet et kompas her med en mikrobit fra BBC, og vi har fået den til at skrive, hvad skriver du nu? Den skriver 357. Så skal du dreje den lidt. Prøv at dreje den lidt mod øst. 5. 6. 7. Prøv at dreje den mod øst. Lidt mere. Skal du få den til at skrive øst? Hvad siger den der? Øst. Den siger 8. 86 grader. 86. Ja, og så hvis du drejer den mod syd. Skal jeg se en gang her. S. 1. 9. 195, ikke? Ja. Og så drejer vi den mod vest. Jeg siger den vest. 2. 7. 9. Ja, det passer meget 279. Godt. 279. Okay, yeah, det er lykkes. Så lige 280. Vende kameraet rundt her.